God aften alle sammen. Jeg tænker lige, at jeg vil lave en kort video omkring jer, der måske er lidt usikre på, hvor I skal sætte jeres setup, og i hvilken retning sådan en antenne skal virke. Nu har jeg sat min op på gavlen af legehuset i en lille 3D-printet holder der. Min robot står hernede. Ligesom manualen siger, så skal antennen helst have frit udsyn, især mod syd. Og det har jeg lige ude her. Nærmest stik syd. Og hvorfor er det så godt? Jamen det er det, fordi at satellitterne, der er jo ikke kun én satellit, den har fat i hele tiden, som ligger lige over os heroppe. Der er simpelthen, der er jo hundredvis, tusindvis af satellitter, og de er hurtigere end jorden bevæger sig. Nu går de så også i en anden retning, men det er nu lige meget. Men forestil jer ude i syd, helt ude ved horisonten, der kommer satellitten op. Så hvis vi kan fange signalet på selve antennehovedet, så tidligt som muligt på satellitten herude, og simpelthen følge den hele vejen op, indtil vi rammer et eller andet form for forhindring, der gør, at vi ikke får signalet mere, så har vi allerede 2, 3, 4, 5, 6 andre satellitter, der hele tiden følger med, og så mister de signalet over på den anden side. Derfor placer den altid mod syd. Nu har jeg jo faktisk nogle træer, der på et eller andet tid til sommer vil give et eller andet form for udfordring. Men hvis jeg går ind på den der Satellite Analyzer eller Signal Analyzer, så har jeg rigtig, rigtig fin udsyn stadigvæk, for jeg har masser over mig, så jeg er ikke i undertal på satellitter på mit setup. Og hvorfor kloger jeg mig i det her lige nu? Jeg arbejder med GPS og positionering til dagligt, dog til søs i offshore-verdenen, så det er den samme teknologi, vi bruger derude, hvor vi har al vores præcision til vores havundersøgelser, det kommer via GPS, og så tæt på land, så bruger vi det samme idé med en basisstation, som udsender et RTK-signal, som er så det radiosignal fra laderen til robotten, der gør, at den der antenne, som er meget præcis, sender den korrektion på den præcise ned til robotten via et radiosignal fra laderen. Men det er en anden snak. Jeg vil lige vise jer, hvorfor at næste lokation er dårlig. Nu prøver vi lige igen her. Jeg står stadigvæk egentlig ved siden af mit setup herhen, men nu står jeg tæt på muren. For mange af jer kunne selvfølgelig godt tænke jer at sætte jeres robot tæt op ad muren, for de har måske en have, der gør, at der står den pænest. Men prøv at forestille jer, hvis I sætter jer sådan til den her. Ja, I fanger signalet mod syd. Den kommer op, men så snart I næsten er over jer, så mister I det signal. Og så I har kun de 90 grader fra horisonten og lige over jer. Det er en mulighed for nogle af jer, og I får måske ganske okay forbindelse og en præcision på jeres have, men det er stadigvæk ikke 100% ideelt. Nu prøver vi en anden igen. Nu er vi syd ind mod væggen, det vil sige, at vi har nord over mod naboen her. Det vil sige, har I et setup nu. Nu bruger vi lige skovlen igen som antenne. Står antennen her og peger mod nord, så kan I jo godt se, at det første signal vil jo først ramme, når vi er lige op over. Det er min kone. Står og griner. Så I kan godt se, mod nord, så vil I jo ikke fange satellitterne, før at de er lige præcis over jer og kommer ned over. Ja, nu er det så hans tagryg. Så det vil give et rigtig, rigtig dårligt signal. Så tilbage til kort og lang er. Prøv at få jeres antenne til at stå så uforhindret som muligt. Hvis I har mulighed for, nu har jeg jo sat sådan, som jeg forklarede op på legehusgavlen. Jeg får en kæmpe åbning ud over himlen, det vil sige, den tid, som satellitterne har fat på min antenne, det er længst mulig tid. Jeg kunne også sætte den her, der vil jeg faktisk få lige så god, fordi jeg har tagryggen derovre, og den her vej. Så prøv at tænke over det. Peg den mod syd, og så prøv at følge med øjnene fra horisonten hele vejen, og forestil jer, at satellitten den kommer med banen over jer. Ha' en god aften.